Hvilke blomster har mejerister altid i haven? Smørblomster og mælkebøtter selvfølgelig. Badum. Goddag alle sammen, og velkommen til den her video. I dag bliver det endnu et haul, fordi jeg ved, at jeg derude godt kan lide mine hauls. Så det her kommer til at blive et haul fra Spanien. Jeg købte lidt før jeg tog til Spanien, som jeg brugte lidt i Spanien. Og så købte jeg nogle ting i Spanien. Og jeg kan fortælle jer, at jeg har fået nogle så lækre ting. Så I skal glæde jer til det her haul, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang. Først vil jeg starte med min Marshall højttaler, som I kan se her. Den er Giant, og den spiller så godt. Jeg kan fortælle jer, at den er seriøst så god, og det er sådan, det ligner sådan en guitarforstærker, fordi den er så gigantisk stor. Men jeg har været så glad for den de her dage, hvor jeg har fået lov til at bruge den. Vi er lige kommet hjem fra Spanien, vi var afsted i vinterferien. Så det var en ret god tur, vi var afsted i sådan 4 dage. Nu fik jeg lige hele smøren. Der kommer vlogs op, glæder jeg til det. Hvis den ikke allerede er startet med at komme op, der kommer sådan 5 vlogs eller sådan noget, tror jeg. Men i hvert fald, jeg købte den her højttaler før vi tog til Spanien, fordi jeg også sådan, jeg kunne virkelig godt tænke mig sådan at have en højttaler på værelset. Og den her Marshall højttaler, den er så lækker, og jeg kan fortælle jer, at den var så billig, den kostede 2.000 kroner. Jeg ved godt, det er, sådan, det er mange penge, men for den her store højttaler, jeg kan fortælle jer, at de mindre, de koster sådan over 2.000 normalt også. Og så fik jeg den til 2.000, den her gigantiske IL-giganten. Og når det er Marshall, så ved man bare, at det er kvalitet. Og der kommer også til at stå pris og en størrelse og sådan nogle ting og butiknavn hen over skærmen, fordi det ved jeg, I elsker. Og så kommer der selvfølgelig også try on. Fordi jeg laver ikke et haul, hvor der er tøj i, uden try on. Så kan vi gå videre til Monki. Jeg købte 3 par sokker. Det tænker jeg ikke, jeg har brug for try on til. Men jeg overvejer lidt at lave sådan en video, how to style farvede sokker-ish noget. Så I må gerne skrive, hvis I har lyst til sådan en video. Men jeg købte i hvert fald 3 par sokker, fordi der var 3 for 2 par i Monki. Og jeg købte et blåt par, et rødt par, og så sådan et her, hvor der står, you go girl. Det står lige her, og jeg synes bare, det er pissefedt. Så købte jeg den her jumpsuit, som I kan se på try-onet. Jeg har også brugt den ret meget, da vi var på ferie. Jeg har også lagt nogle billeder på Instagram med den. Den er simpelthen fra Monki. Den har faktisk en størrelse XX small, og normalt så bruger jeg sådan small medium, jeg er kommet op i. Før i tiden brugte jeg jo ikke small, men jeg har været på efterskole, jeg har taget på, og det er helt i orden. Men jeg er altså blevet op i sådan en normal dag, altså op i en small medium. Den sidste ting, jeg købte før vi tog til Spanien, det er dette par bukser. Det er i mærket Itchy, og jeg købte i sådan en lidt dyrere butik, men de var på tilbud til 100 kroner, jeg synes, de passer så godt. Den brugte jeg også i Spanien, så mange af de her ting er faktisk noget, jeg har brugt i Spanien også. Så var jeg i min favoritbutik i udlandet overhovedet, Stradivarius. Jeg har købt derfra før, både i Italien og da jeg var på Gran Canaria i sidste sommerferie, ja. Og jeg var derinde igen, fordi jeg så den, og så var jeg bare sådan, I need to go there, fordi jeg elsker virkelig Stradivarius. Hvis I kommer til udlandet, så gå i en Stradivarius. Jeg ved ikke, hvordan man siger det, men en skide god butik. Yes, jeg købte det her sådan piece set-agtigt, sådan et set med sådan nogle her, jeg ved faktisk ikke, hvad man kalder det. Det er sådan shorts, men det minder om en nederdel. Men det var sat ned til 6 euro, og I kan se over skærmen, hvor billigt det er, og det er sygt billigt. Og så er der selvfølgelig også en top til, og den var også sat ned til 6 euro. Sygt billigt. Jeg blev så glad, da jeg så det her, og jeg tænkte sådan, nu ved jeg godt, der er lidt tid til guldtuben, det er først til september. Men jeg tænkte sådan, hvis jeg ikke finder noget til den tid, så kan jeg sagtens tage dette outfit på, fordi det er psyko lækkert. Og jeg tænker sådan, nogle gange så kan man godt være sådan, okay, er der andre, der kommer til at have det her på til festen? Eller til guldtuben? Og det tænker jeg ikke, der er nogen, der er, for det her er købt i Spanien, i Stradivarius, og det er ikke en butik, vi har i Danmark. Og det er måske sådan lidt usandsynligt, at nogen lige direkte har valgt dette sæt. Og så har den også de her gulddetaljer og sådan noget, men jeg ved jo ikke, der er lang tid til guldtuben. Det kan være, at jeg når at ombestemme mig 7.000 gange. Altså, det er ret typisk mig, faktisk. Men virkelig, virkelig flot sæt i hvert fald. Så kan vi gå videre til en jumpsuit, jeg købte, og det er den her blomstrede jumpsuit, og det her, det er så meget mig, altså sådan, jeg elsker jumpsuits om sommeren, sådan, og blomstrede, det blomstrede print, det var også bare lige mig, altså, I love this one. Den var selvfølgelig også sat ned, så det blev jeg også ret glad for, da jeg fandt ud af. Det næste, det er den her skjorte her, og den pairer jeg egentlig bare sammen med den her, og sådan en shorts nederdel en, og I kan se, det ser sygt godt ud, jeg kan virkelig godt lide den her nederdel, den har den her detalje, med det her slags bælte rundt om sig, og så er det sådan, det ligner lidt nederdel foran, men det er faktisk shorts, det er virkelig smart. Og så synes jeg egentlig bare, at den her skjorte, den var sygt god til den her nederdel, så det var egentlig mest derfor, fordi jeg kunne virkelig godt lide det her outfit sammen. Men selvfølgelig kan man også bruge det på andre måder, altså en hvid basic sådan skjorte-ish lignende noget, den er virkelig let og luftig og lækker, så jeg tænker sådan, man kan bruge det til meget, det er meget basic pieces, og jeg synes, det er så fedt. Så købte jeg sådan et her lille tørklæde-ish noget, og det, jeg mener det, jeg synes, det er så cute. Nu ved jeg ikke helt, hvordan det sidder. Hvordan sidder det? Undskyld. Måske vil jeg ikke lige tage det på til det her tøj. By the way, den her, den er fra Chiquelle, hvis I er interesseret. Jeg kan godt linke den i beskrivelsesboksen.
Ej, seriøst, jeg bøvser hele tiden. Men det her tørklæde-ish noget, det er sådan et lidt plisseret hedder det. Og så har den sådan lidt længere-ish noget, nogle røde bær og sådan en perlekæde ud over sig. Så det er bare vildt fedt. Jeg kan vildt godt lide sådan nogle her tørklæder, og så var det sådan lidt anderledes, synes jeg. Og så kan man også bruge det som hårbånd. Og man kan bruge det som det hele, og nu ligner jeg seriøst en gammel dame. Men jeg synes, det var så cute, at jeg blev nødt til at eje det. Jeg købte også noget andet i den her Parfumis. Jeg har ikke noget at udtale, men de har også en hjemmeside, kan jeg se. Men det er sådan en butik her. Jeg købte også to ringe, som I kan se her på Try On. Den ene, det er den her sølv, lidt sådan vintage look ring med den her røde sten i midten. Og de er egentlig bare begge to mega basic, men de koster 2 euro, så det er sådan 14 kroner eller lidt mere, 15-16 kroner, og det er vildt billigt. Så købte jeg en oplader, eller sådan en del af en iPhone-oplader, fordi jeg tænker sådan en 2 meters lang iPhone-oplader ledning, den er altid god at have, fordi min stikkontakt er der, min seng er der, og nogle gange, så kan der godt komme lidt problemer. Så det er ret lækkert med sådan en lang ledning, så jeg kan lægge min seng rent faktisk og oplade min mobil. Og være på min mobil. Så kan vi lige tage noget grineren. Jeg købte en peruk. Og grunden til, at jeg købte den her peruk, det er altså ikke fordi, jeg skal til at gå med en grå peruk, hvis I er tvivl derude. Og heller ikke fordi, jeg tænker mig at klippe mig skaldet og så begynde at gå med peruk. Men I kan se her på Try On, at det er en ret grineren peruk. Det er en, jeg har tænkt mig at bruge til sådan nogle sketches, sådan noget på YouTube-agtigt noget, måske sådan 10 typer mødre, eller et eller andet sjovt. Jeg synes bare, det var vildt grineren, og jeg har ikke rigtig nogen sådan for sjov parykker, eller jeg har ikke nogen parykker overhovedet, men jeg kunne godt tænke mig at lave sådan lidt mere grineren videoer på min kanal, ikke fordi at de er grineren i forvejen. Jeg synes bare, hvis du er ny, gå ned og tryk abonnere. Men jeg kunne godt tænke mig at lave lidt flere sketches. Så det er da egentlig derfor, jeg købte den her. Ikke fordi jeg skal til at gå med den eller noget, bare fordi jeg gerne vil bruge den til nogle videoer på YouTube. Så købte jeg noget makeup, fordi I need more makeup. Jeg kan egentlig starte med to svampe, jeg købte, fordi jeg havde glemt min beautyblender. Typisk mig. Så jeg stod dernede og var sådan, nu vil jeg gerne have makeup på. Men jeg mangler en beautyblender. Så jeg købte disse to beautyblenders. Og jeg synes egentlig ikke, de er skide gode, må jeg lidt indrømme. Men jeg havde brug for beautyblenders. Udover at de har sådan nogle mega nice sider. Og den er virkelig god til sådan at lægge foundation. Men jeg synes bare ikke sådan, altså den er meget hård. Og det synes jeg ikke er særlig dejligt. En beautyblender er lidt mere svampet på en eller anden måde. Det kan jeg bedre lide, så jeg bruger bare min beautyblender i stedet for. Så jeg skal prøve at få brugt dem her, selvom de ikke er de allerbedste. Så i den her Primor, der købte jeg en foundation. Den her, den er fra Catrice Cosmetics. Det er en HD Liquid Coverage Foundation. Og den er i farven 010 Light Beige. Og jeg har aldrig hørt om det her mærke, Catrice Cosmetics. Men de havde det i Spanien i den her Primor, et eller andet whatever butik. Og jeg prøvede den lige hurtigt på hånden, jeg prøvede den lige hurtigt ned her, og den passede vildt godt i farven, den lyseste de havde. Yes, altså den er så god. Så jeg er så glad for den allerede, og den har ligesom de her dråbefunktion her, så man ligesom bare... Så købte jeg med for Kygo Cosmetics, og jeg elsker Kygo Cosmetics. Jeg købte to øjenskygger. Den første ser sådan ud, som I kan se på Try On, hvis man kan se det sådan close-up'et. Er det sådan en sølvfarve, og den har sådan en fin bule i. Det ligner næsten sådan et ocean af bølger, eller sand, eller hvad man kan kalde det for. Men den er så flot, og jeg swatchede den lige ind i butikken, og jeg synes, den var så smuk. Og jeg kunne virkelig godt tænke mig at eksperimentere lidt mere med noget sølv noget. Jeg plejer ofte at bruge sådan lidt bronzegullige sådan farver. Ikke så meget sølv, så det vil jeg prøve. Så købte jeg en guld øjenskygge, fordi man kan aldrig få nok øjenskygger. Sådan har jeg lidt et princip, der siger. Den ser sådan her ud. Men den er i hvert fald super flot, den her øjenskygge. Sådan en guld farve, bare sådan helt basic. En, jeg tænker sådan, der er nødvendigt at have i ens makeup kollektion. Og ikke fordi jeg har det i forvejen, men jeg synes, den her var vildt pigmenteret, da jeg prøvede den i butikken. Så I wanna try this one soon. Og den har en vildt flot indpakning, hvis I lige kan fornemme det der. Så har vi en sidste ting, en highlighter. Og man kan heller aldrig få nok highlights. I love my highlighter. Og det, jeg mener, at indpakningen er så flot. Altså sådan virkelig flot. Altså der står KK. Men i hvert fald så er det en highlighter. Og den er sådan lidt mørkere i farven, end hvad jeg normalt vil. Den er sådan lidt mere bronzy-ish noget. Men jeg synes, den var så flot, da jeg prøvede den på i butikken. Og solen stod lige ind og vendte ud, og jeg var sådan, oh, my highlighter is on fleek. Så jeg valgte altså at købe den, så jeg håber virkelig, at jeg får den brugt, selvom den er sådan lidt mørkere i farven, som I kan se. Men jeg synes, den var så flot, og den er vildt pigmenteret og vildt smuk. Så ja, den skal jeg altså bare have i brug. Men det var sådan set alt for den her video. Må endelig give det haul et like, hvis I vil have flere på min kanal. Jeg elsker i hvert fald at lave de her hauls, og jeg tænker sådan, selvom altså, jeg køber alligevel, og jeg får ting sponsoreret, sådan, hvis I alligevel vil have et haul, eller to, eller fem, eller hvor meget I har lyst til at have på kanalen, så må I endelig bare give den her video et like, fordi jeg elsker virkelig at filme det her hårdt og vise, hvad jeg har købt, og sige min ærlige mening omkring tingene. Det elsker jeg.
Men i hvert fald tak, fordi du så med i den her video. Så må vi ses i min næste video. Jeg håber virkelig, du har lyst til at se mig i min næste video. Har du ikke det? Altså, i hvert fald må jeg sige tak, fordi du så med helt indtil nu. Ha' det godt, indtil vi ses i næste video. Hej hej!